Vuelta a Bornholmo er forbundets hårdeste løb. Det køres i efteråret på Bornholm. Det har budt på de største sejre og de største skuffelser. Jeg er godt kørende jo. Det har vist de største dramaer. Nu er der kun ét spørgsmål tilbage. Hvad skal vi se i år? Min største konkurrent, min ærkerival, det er jo Løbentin, som jo har været fuldstændig manisk og opsat på at slå mig. Der er jo ikke nogen tvivl om, at hvis man ser på historikken, så er Munk løbenes konge. Men jeg føler også, at jeg er nået til et sted nu, hvor jeg har et antal sejre, hvor jeg ikke bare vil vinde. Så jeg vil ikke bare hjem med en eller anden frontgruppe, og så fedt mig til en eller anden sejr op af fyret, fordi jeg er den letteste. Hver dag skriver han jo til mig. Han sender billeder af, hvor meget han vejer, og hvor god han er, og skriver sådan nogle underlige små kommentarer, som han så gerne vil have, jeg svarer på. Jeg vil vise, at jeg er den største, jeg vil vise, at jeg er den stærkeste, og jeg vil tvinge alle til at vise deres hånd ved at angribe tidligt på Ybnerstad og gøre løbet hårdt og ondt. Og hvis det så betyder, at jeg falder sammen, så må det være sådan. Men jeg vil vinde det her løb, og jeg vil vinde det stort. Munk og Løbentin er ærkerivaler. Deres historie er lang og ond. De har altid været de største favoritter. Men i år kan ingen forklejne Jeppe Thimer og Louis Scherfig, der også kunne løbe med sejren. Og så må vi ikke glemme Henrik Stærke fra US Postal, eller Blume og Bjørnsten fra Gistilati. I dag kulminerer flere måneders hårdt arbejde i ét enkelt cykelløb. Jeg har tabt mig 3 kilo til det her løb, for at kunne komme lettere op ad fyrebakken, så det håber jeg kan. Jeg vil selvfølgelig gerne slippe afsted sammen med nogle andre gode ryttere, og så prøve at slippe af med dem lidt senere. Vi er kommet for at vinde. Jeg synes, der er mange hold, der har været ude og prøve at værge Gewiss Berlin-ryttere til basically at køre for dem. Så det har jeg kun at sige, at Gewiss kører for Gewiss. Vi kører for sejren, og vi kører for World Touren. Og sådan er det. Dagens etape er nok den rute, som jeg synes er allermest spændende. Det er den smukkeste, det er den mest modbydelige, mest udfordrende og mest spændende generelt, vil jeg sige. Det løb, vi skal køre i dag, er forbundets mest interessante løb nogensinde. Der er sindssygt meget på spil for mange ryttere. Mange forskellige ting, man kan vinde. Det her World Tour-klassement har jo sat et kæmpe præg på løbet. Ikke mindst for mit eget vedkommende, hvor jeg indtager andenpladsen. Min optik er det fedeste løb hele året. Det er det hårdeste, og det er det smukkeste. Og så er der en X-faktor i dag med varmen, hvor at man kan se frygten male altså i folks ansigter. Ja. Jeg tror, vi frygter oprigtigt for, at folk, også på vores eget hold, altså besvimer og drætter om. Vi er på fodslag. Jeg har en lille smule vand her. Og så er der jo de andre trøjer, altså vinderen og den prikkede og den grønne. Men der er så meget på spil i år, synes jeg. Og så mange folk, der virker, både hold og folk, som virker meget opsatte på at gøre en god figur. Og så vil jeg sige, at dagens etape er jo med det flotteste og stærkeste felt nogensinde i historien. Hvis man er lille æren op i et træ på bakken til sidst, så kommer man til at se ægte. Altså, man kommer bare til at se noget, der er ægte. Du kommer til at se stolthed, du kommer til at se ære, kommer selvfølgelig til at se lidelse, men frem for alt en stolthed over, at der været nået så langt og gerne vil klare den helt til sidst. Det synes jeg altid skinner ud med dem, der gennemfører. Folk har lyst til at gennemføre, fordi at
så hylder man også alle de andre, der har været igennem alle strabasserne. Alle de kramper, jeg har haft hele mit liv på én gang. I en time. Super kør. Mega flot kør. Har det en smulmand eller hvad? Men altså, det bliver ikke kønt. Altså, det kan godt blive med frode og tungen ud af munden. Men altså i de rette omstændigheder, så er det faktisk også et ret kønt syn. Zoveel pijn hier in de finale. Oh la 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 la. Dit var helemaal pijnlijk. Da løbet bliver givet frit, der bliver der hvor de sat et ekstremt højt tempo. Pelle ligger og har træder. Det går super stærkt, men jeg klistrer til hans baghjul. Det starter i et forrygende tempo, må man sige. Og jeg bliver simpelthen fanget i en gruppe bagved fra start, da løbet bliver givet frit. Jeg må være helt ærlig at sige, at jeg har simpelthen ikke helt styr på løbetiden der. Jeg er jo selvfølgelig, jeg kan godt se, at han ikke ligger længst fremme, men i virkeligheden er det mit indtryk, at han har styr på situationen. Og jeg koncentrerer mig i virkeligheden bare om det, som lidt også var det, vi havde talt om på Anse, at jeg skal bare sørge for at ligge med fremme, sådan så hvis der bliver slået et hul i en lille gruppe, at jeg ligger med der fremme. Men altså, kommer tilbage. Det var ikke den start, jeg havde håbet på. Jeg havde ikke regnet med at være aktiv fra starten, men jeg havde ikke regnet med, at jeg skulle blive fanget i anden gruppe. Den hæsblæsende fart har strakt feltet langt ud over Røvej. Desperat finder rytterne hinandens hjul, finder sammen i små klumper, som langsomt nærmer sig fronten. Her er det den nye TVM-rytter, den legendariske, der falder af. Han ser følgebilerne køre væk. Oppe foran fornemmer man, at angrebslysten er gået af den ellers så ivrige Pelle Fredis, og der danner sig nu et felt. Kan den legendariske måske alligevel nå op? Nej, endnu en følgebil overhaler den legendariske. Røvej er en smuk vej. Mange sving, meget kuperet. Rytterne er smukke i deres stærke farver på deres smukke cykler, som ridere på heste af jern. Her er det Haugaard og Hasse, Money og McElbray, der slutter sig til feltet. Der er ro på. Samling. God stemning. Men det var uden tvivl en overraskende hård start i varmen, og kun en forsmag på Bornholmoens nådesløse hårdhed. Fuck, mand. Jeg er Frederik Lassen fra Carrera, rytter og sportsdirektør. Til dem, der kender mig, så hedder jeg jo Nikolaj Sejergaard. Jeg er både stifter og selvkonstitueret generalsekretær. Og så er jeg holdejer for mærket Sonono. Og så er jeg jo en af de tykkeste og langsomste rytter i feltet. Jeg hedder Mark Facchini, og jeg er fungerende sportsdirektør for Gewiss Ballon. Vi har en schweizisk sportsdirektør, der hedder Ralf Knall, som desværre ligger syg i Lausanne og har gjort det et stykke tid. Og derfor er det mig, der varetager holdet. Carrera, hvis jeg skal fortælle lidt om Carrera. Jamen Carrera er jo et nyopstartet hold, som proklamerede, at vi skulle være et podiehold. Og vi har haft et forfærdeligt år. Et Tycho Brahes år, hvor at det ene uheld og skade har ramt den anden.
Men vi har faktisk ramt podiet en enkelt gang. Det var jeg i Ejby. Vi har kørt den bedste sæson i holdets historie. Lavet rigtig flotte præstationer og været med til at skabe løbende. Yes! Andiamo in fondo! Nej! Mercatone Uno er jo et af de største og stærkeste hold i feltet. Og så har vi jo feltets helt store superstar, Frederik Munch. Så vi skal selvfølgelig gå efter at vinde. Det er klart, vi skal gå efter at vinde en gul trøje. Det er der ingen tvivl om. Og så vandt vi jo bjergetrøjen sidste år med Cap stærke, og den skal jo forsvares med næb og klør. For min holdning er jo, at alt det, man vinder, det skal man bare sætte sig på og forsvare alt, hvad man kan, og så skal man forsøge at rage mere til sig. Så vi forsøger jo at tage en trøje mere hvert år, og i år fastholder vi den prikket, og så tager vi den gule. Og måske den grønne, hvis det kan passe sig. Og ellers så er vores taktik også, at Jakob Raffen skal følge ruten i år, og ikke fare vildt ned ved kysten. Og så ser møblet altså hamrende stærk ud, så vi er egentlig spændt på, om vi også kan sende ham afsted ude i en fronttrop. Jeg tror bare, jeg er et stort spørgsmålstegn i dag. Men hvis vi formår at hive en trøje, altså så vil sæsonen være reddet. De prinsesse met zijn heel mooie haren, ja. Wat voor een fotomodel, hè?